Hej YouTube. Jamen hej. Ja, jeg optager lige efter den anden faktisk, og til den gang så har vi så bare Jakob med. Yes. Som er en af vores subscribers. Nemlig. Vi spiller igen noget TF2. Jakob er nu med, fordi at han sagde, at jeg var dårlig. Så var han nødt til lige at komme med og se hvordan det foregår jo. Ja. Ikke fordi jeg er specielt god, men sådan er det jo. Nemlig. Jakob, han var langsom om at komme ind i den her bane her, selvom det var ham, der havde fundet den. Det snakker vi om. Nå, det snakker vi ikke om, okay. Jeg aner ikke, hvad den her bane går ud på. Det er en bane, hvor de der personer skal få sådan en kasse, så op til en rumraket, og så få den op og skubbe den op i rummet. Nå, okay. Sådan. Så vil jeg undskylde på forhånd med Jakobs mikrofon, som der bliver pustet i. Ja, jeg har lidt problem med det en gang imellem. Men det klarer I vel nok. Ja. Det håber jeg da ikke. Ej, jeg tror ikke det er så slemt. Ej, jeg har fundet mig selv! Så skød jeg ham. Ja, det var da også gode, ellers får du bare en klovn der. Det gik ellers meget godt i den anden dag, jeg spillede faktisk. Utrolig nok. Jamen, det er det godt nok. Og så skal der noget nu. Skal vi have ham der banditten her. Og bøffede jeg ham lige med min skinke. Med din skinke. Ja. Altså de er bare virkelig dumme. Altså man tager sgu da ikke spice som ham der skal tage kassen. Det er ham der mindst liv. Gør man jo så bare det lige ved. Jeg har ikke skidt forstand på det her. Jeg spiller bare. Ja, det er da fint. Ja, det er okay. Det er udmærket. Jeg spiller den en gang imellem. Au, fordelen der var vi da. Det var ikke så godt. Jeg synes, der er nogle af dem, de der godt nok blot grøvebanan. Ja. Så backstab lige en der. Nå, tager sgu lige Pyro her. Gør du bare så. Op her. Nå, jeg skulle ikke have en flammekaster til ham. Jeg synes da, der er godt nok, der er nogen, der flyver lidt frem og tilbage, hva'? Ja! Det er godt nok altid siden, jeg spiller sådan nogle baner her. Men jeg har aldrig spillet sådan en bane her før. Nej, men man spiller meget af de der store, åbne baner. Okay. Er du der stadig, Jacob? Ja. Nå, okay, jeg synes bare, der var noget, der sagde dyt eller andet, så jeg troede, du røg. Eller også var mig, der røg, troede jeg. Nej. Så jeg var nødt til at gå ud på skrivebordet og smide Skype op på den anden. Så det håber jeg ikke, de har set. Ellers, men det må jeg rigtig væk, så. Ja, du lige lave sådan en stort skærm, eller hvad fanden man nu kalder det. Ja, lave sådan en fjæs af dig. Altså, at spille Diablo eller et eller andet. Det er mig, der sutter så meget. Ja, lige præcis. Ja. Yeah. Arlo, du har da fået en bedre mand, end du havde i starten i hvert fald. Ja, hvad var det sådan? Jeg havde sådan en wizard chest plate. Ja, du havde, mand. Altså, hvor satan da. Det var god nok, hvis du var gået op i attack speed i alt. Så havde den været god. Men det var du ikke. Det var det eneste attack speed, du havde.
Ja. Ja, det skal siges, at Jakob mødte jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, du kendte Thomas før, så vidt jeg forstod. Nej, det gjorde du ikke. Det gør jeg ikke. Okay. Men han røg ind, vi sad og livestreamede Diablo, og så kom han ind og skulle spille med os. Så fandt vi ud af det derfra. Okay. Så nu ved I alle sammen det også. Jeg kan se, at du rammer en del. Ja, jeg er ikke helt tosset, som du siger det. Nej, jeg sidder der og... Nå, så døde du. Ja, så døde jeg så. Jeg sad bare sådan... Hvad det hedder... Spækket der. Ja, hvor meget er du? Hvor mange kædes har du? 7. Hvor mange dræbt, eller død har du? Dødsfald. Ja, det er så langt, vi skulle komme. Okay. Var det ikke mig, der var dårlig, Jakob, eller...? Jamen, det er fordi, jeg ikke spillede de her baner. Nå, nej, det jeg sgu heller aldrig spillet før, mand. Så det er en dårlig undskyldning, det kan jeg sige. Ja, den stank lidt, den undskyldning, men... Ja, det gjorde den faktisk. Sådan noget, så fik jeg... Hvad er det også, da? Kæft, det larmer meget, mand. Så må du skrue ned. Nej, vi tager en til. Det er der ikke gået så lang tid, så vi tager. Vi bliver nødt til at tage en til. Det var ikke godt det der. Det er fordi vi har Jakob med. Det er ikke min skyld. Og jeg er stadig blot hold. Jamen ja. Super du. Der kører vi sammen. Jeg kan godt lide, at hun siger gentlemans. Hvad hvis der er damer med? Ja, det er jo dig jo, så... Hallo, det snakker vi skulle komme. Hvorfor fanden kommer der sådan en mand? Han har været lige lyst til lige at komme og sige hej engang. Okay, det vidste jeg så ikke, at en... Hvad det hedder... At en engineer kan sætte en sensory buster fra Man vs. Machine. Det ved jeg stadig ikke. Eller aner ikke skider. Nej, det burde du heller ikke. Der var han sat nede med det. Hvordan kan det være så hurtigt der, mand? Vi er så helvede til at komme. Nej, men jeg tror det er noget VIP noget. Fucking VIP shit, mand. Er det sådan noget man køber sig til, eller? Ja, men det er sådan noget bøsset noget, mand. Altså. Ej, jeg kan ikke have det. Jeg kan ikke have det. Jeg synes bare det er det værste. Altså, hvis du så endelig bruger penge på et spil, så synes jeg fandme også, at altså, det kan godt være, at han spiller meget i altså. Så er det jo fair nok, men alligevel. Jamen, altså bruge penge på én server, Men er det ikke, for sand? Er det ikke noget, du sådan køber, så du har det på alle server, eller er det sådan på? Jamen det kan du ikke. Ja. Du kan jo selvfølgelig, hvis der er en server, der er stor. Godnat. Som... 2 sekunder, Kasper. Yes. Jeg tror lige, var der nogen, der skulle sige godnat der. Det skal sige, så klokken er... 8:30. Så... Ja, den er ved at være... Hvad er det mange? Eller hvad? Hvad man nu siger. Altså, det gik meget bedre for mig i det andet, jeg spillede. I det andet, jeg optog, synes jeg. Der kan vi jo ikke komme op, mand. Røde bananer. Nu har han garanteret indhentet mig. Bandettos. Så er man tilbage. Ja, det er godt du. Hvor mange drab har du? Nej, han satte min dispenser. Hvor mange drab har du nu? Jumbo? 12. Nå, okay. Så du har mere end jeg har. Jeg har 11. Så er død 14 gange. Det går ikke så godt lige nu. Ej mand, det døde jeg. Ja, det var godt. Det er da ikke godt at dø. Jo, når det er dig. Når det er dig, så er det skønner. Af for delen der, Bobby. Den gjorde du godt nok, Mads. Jeg stinker til de her server.
Hvor kom han fra? Jeg synes altså, der er nogen her. Det kan ikke lade sig gøre. Nej, men jeg tror, det er sådan noget... Hvad det hedder... Bøsse shit. Sådan noget leader shit på. Ja, det vil prøve med. Læg dig. Pas dig. Ja, jeg hjalp sgu lige lidt til. Nej, det går ikke. Nå. Du har en sandfyr, eller? Ja. Hvor er, nu skal jeg også på noget andet. Nu prøver vi, Prøv ham der. Nu bliver vi hissige her. Ja, nu taber vi. Biu. Ej! Nå, jeg ved da, hvor jeg skal stå næste gang. Vi skal lige have en til, åbenbart. Jeg kan godt lide, der er sådan en person, der bare står... De står sådan 2-3 personer, bare skyder efter mig, jeg står bare hopper. Ja, det kan du godt lide, jo. Der er når folk står og hopper på dig. Ja. Anders. Jeg kan godt lide folk, de vil smage min skinke. Nå, du er også blevet sådan en sniperbørg der, hva'? Ja. Åh, for satan der, Bobby. Smag min skinke! Ja, tag du ham. Jeg fik ham der. Jeg er ligesom en slags medic, fordi hver sekund får 2 HP. Dejligt. Jeg skinkede lige en. Det kan man også se. Det er da godt, du skinkede en der. Nu henter jeg an på de der drab der, det kan jeg godt lide. Satan der. Arh, jeg kan så ikke rigtig finde nogen, jeg gider være. Nå. Hov. Ej, var der en irriterende en om der. Jeg kan ikke ramme ham. Der er en anden, der har gjort. Skal vi lige tilbage og have noget liv her. Fald ned og dø. Hvor mange draber du op på nu? 18. Satan da. Hvordan? Lige hvad han, der tror jeg. Jeg tror faktisk, der er nogen, der hacker inde på den her bane. Fordi der er en, han har en af de mest sjældne genstande. Som er sådan en guldsvensk nøgle, som man kun kan få ved at lave en video og så sende den ind eller sådan noget. Det kan også være, at han har bare været heldig. Ah, der er kun 4, der har den. Jo, men så har han været heldig. Så har han været en af de 4, der har været heldig, eller? Ja. Men jeg tror ikke lige en engineer kan løbe dobbelt så hurtigt som en scout. Jo, det er sådan, at alt kan lade sig gøre, ja. Nej, ikke min verden. Arh, fis nu af, mand. Røv på den her. Da-da-dam. Jeg har fået sådan en sang på hovedet, og det er sgu ikke sjovt. Ja, Bæk, det er sgu ikke det fedeste. Nej, det er faktisk ikke lige det fedeste, det er ikke ret i. Det er provokerende, sådan noget. Røvbanan, flyt dig. Du skal ikke på ramme med min arme, det er jo op til dig. Ja, jeg tror kraften med en hacker, mand. Døj, mand. Fik mig fandme med sin økse, mand. Røvbanan. Nej, men jeg tror fordi, at han kan sætte andre genstande end de normale ting, som sådan en kan sætte. Okay. Jeg skal ikke kunne sige det, du. Jeg har ikke skide forstand på det. Nej. De vil kræfte dem alle sammen hurtigere, mand. Nej, jeg dør nu. Jeg dør nu 6 i liv. Fordi der er ild i mig, mand. Ja, der var fandme nu. Hvad? Der var du fandme. Ja, nu tager jeg scout på. Jeg kan bedre lige når det er Halloween, fordi så ligner en zombie, så. Nå, okay, ja. Ja. Jeg kan aldrig ramme ham med scouten her, men han er hurtig. Jeg kan ikke ramme i den her bane. Så du har dræbt flere, end jeg har, man. Tror jeg. Den anden.
bane, vi prøver at starte med at gå ind i starten, som du kan komme ind i, det er de baner, jeg mest plejer at spille. Ja, det siger du ikke. Nu prøver vi ham her. Nu kan det være nok. Nu kan fandme være nok, da. Ej, det ser så retarderet ud, når man tager de der briller på. Hvad for nogle briller? Jamen sådan nogle briller, du får efter et stykke tid, når du spiller som Pyro. Så får du det, hans briller og sådan. Det ser så retarderet ud. Alt er bare i farver og ja, alt er bare dybt. Fik jeg sidste gang, jeg tog en bike på, heldigvis, så. Jamen det er ikke i alle baner, det er. Løvende bavianer. Og så når man dør, så griner man. Ja, det er så retarderet. Nej, det var ikke godt det der. Det var ikke godt. Det er ikke godt, når man løber tør for skud. Mm. Ej, men jeg tror faktisk ham der, han hacker. Det var lige godt. Nu tror jeg har indhentet. Hvor mange der har du? Det kan jeg lige tjekke. 2 sekunder er død. Sådan der. 22. Ej, jeg har 21. Hvor mange dødsfald har du? 19. Ej, jeg har 22. Det er ikke særlig godt, det her. Jeg synes, det er bare alle de er bare lynhurtige i den her bane. Jeg kan ikke lide den her bane. Det er en lortebane. Ej, det... Ja, det er sådan EU. Skod på skod. Det er også EU, så... Det er også der, lige der sindssygt... Jeg aner ikke, hvad den anden var på. Spiller. Jeg synes bare, der er nogen, der virker som om, at de har noget udstyr, alle andre ikke har. Jamen, faktisk, der er ingenting, der er bedre end de andre. Det er bare, alle våben har en fort eller en ulempe. Ja, alle våben har en forlempe. Ja, en ulempe. Ja, også det. Så. Derfor kan våben jo godt være bedre. Ja, men der er måske en, der skader mere og ja, er langsommere til at... Ja, det kan godt være, men skader mere. Det er princippet, Jacob. Ja. Det var det. Hvor mange drab har du nu? 24. Ja, det har jeg også, mand. Sådan. Jeg har en medalje for et eller andet robot. Det er fordi, du er domineret en. Ja, jeg er en dominerende. Det er dit. Alle løber bare stærkt, mand. Man kan sgu da ikke fange nogen. Det er det, jeg mener, mand. Det giver ikke nogen mening, det der. Så kan du forstå, hvorfor vi får så mange tisk. Jep. Det var ikke godt, det der. Ja, det er godt, hører det. Jeg løb tør for... Skud. Hvor mange drab har du nu? Nu kan du ikke have flere, end jeg har. 24. 27, mand. Hvor mange gange er du død? Der er du der er ikke engang til at dø 22. Ja, 25. Men jeg har flere drab end dig. Det er det der princip. Når vi er færdige med den her runde her, så stopper vi. Det bliver en halvlang episode, faktisk. Yes, yes. Det ved jeg det. Spy shit, man. Ja, hvis du skriver premium, så får man det en klam. Hvad for noget? Hvis du skriver premium, så løber du hurtigere og får du mere liv og eller sådan noget. Det er noget, jeg gider ikke. Det er snyd. Ja. Det er snyderi. Højeste plan. Og får man et kvarter, og så efter 5 timer eller sådan noget efter det, så kan du gøre det igen.
Ja, du kommer hurtigt til live og alt muligt. Ja, retarderet. Det er jo snyd sådan noget, jo. Ja. Banderos da. For sjævlen da. Ja, men nu er jeg i hvert fald død flere gange, dreng. Oh, tror okay. Jeg. Hvor mange gange er du død? 25. 27. Nå, okay. 28. Hvor mange drab har du, når du ganser ind her? 27. Ja, 28. Jeg fyrer stadig. Indtil videre. Ja, du fyrer med 1 kill i hvert fald. Yep. 2 kills. Nej, 29. Jo, 29, så 2 kills. Jeg kan bare ikke ramme nogen, mand. Det er fordi, du skal skyde. Det kan du jo sagtens sige. Jeg er på 28 nu. Jeg er på 31. Ja. Kør lige nu, det kør det, kør det. Nej, det er de ikke. Nå, der. 32 dræber jeg på. På 28. Hvor mange dødsfald har du? 25. Dammit, 29. Der når jeg nok ikke lige at komme op før. Jeg er fordømmende nu. Ja, det er du sikkert. Ja. I får en lang video på søndag! Bye. Altså ikke ej til video, bliver langt, men ja. Yes. Han døde, det var derfor. Ja. Hvordan kan det være, at de kan vinde så hurtigt alle de andre gange? Men nu der er de bare lang tid om det, fordi de har det deres server. Det er det der skide premium på. Premium? Ja. Jeg er æsken, mand. I got it. Nå, vi kan også gøre det. Jeg troede kun, det var dem, der kunne. Ja, de efter mig, mand. Ja, det ved jeg da godt. Det kunne jeg se. Nej. I har mig næsten. Du er ikke død nu, Jacob. Nej. Du er ikke død nu. Men I har mig næsten. Du er ikke død nu. Han er en op til mig. Nej, han fik mig. Ja, det kan jeg se. Han fik mig ned, men... Jeg kommer igen. Jeg gør det. Jeg er på den igen, mand. Ja, det kan jeg se. Jeg har også faldet ned igen. Ja, det er flot. Det skal du jo ikke blive ved med. Så døde jeg. Ej. Nu har jeg den. Jamen, så er det godt, at jeg kommer hen og hjælper dig. Nu er jeg død. Åh, jeg fik en eller anden pistol og sådan. Det er sgu noget diamantværk, den her. Et diamantværk? Ja, det står diamond bag. Bare hvor mange drab har du? 33. 34. Så i princip sagde du må godt blive færdig nu, der ophænger. Jeg er på 34 nu. Det er også. 35. Jeg kan bare ikke ramme, mand. Kom her, dø. Kom nu, dø, mand. Lol, jeg gider ikke dø. Nå, tak fordi I så med YouTube. Fordi at, husk at gå ind og like vores Facebook. Der kommer til at stå en masse ting. Og like og subscribe. Det tager ikke lang tid, og så kan I følge med. Og tak fordi du vil være med, Jan. Ja, det siger jeg sgu selv tak til. Så, hej. Farvel.